Velkommen og velkommen og velkommen. Jeg har været lidt træt hele dagen. Fordi jeg sov nærmest kl. 2 nat til sidste mange dage. Jeg tænkte på lige at lave en lille video, der hedder drikker et glas cola torsdag aften. Jeg har lavet en video, der hedder god torsdag aften. Så jeg har været ude 3 dage træk. Jeg gider ikke i morgen igen, fordi nu må jeg lige vente til vejret er skiftet. Det er bare sådan gråt, og det er bare det samme igen i morgen. Jeg må vente til vejret er skiftet, så jeg gider at gå ud igen. På den side er det også meget sjovt at bare køre rundt. Så sker ikke så meget, og jeg kan også bare køre ned mod det, der hedder Furesøkvarteret. Det er jo alle de der dyre villaer, bor. Eller ikke bor, hvor ligger. Der er en masse dyre hus. Jeg kører rundt på de der villaveje, også bare for sjov skyld. Ikke sådan lige den ende, hvor jeg kører ned mod Furesø. Eller en, der kører helt ned til Furesø. Kom ned til Frederiksdale Fribad. Men det er det, jeg har altså ingen penge på. Og når vi er nede i Furesøen, jamen, så er det pludselig nærmest 3 km væk hjemmefra. Så der er altså langt hjem at gå. Nede fra Furesøen, der kommer man altså ikke hjem på 10 minutter. Det tager nærmest en halv time at gå hjem. Og der kan altid ske et eller andet, og min cykel går i stykker, eller jeg vælter et eller andet. Der er nogen, der kører ind i mig også. Så jeg må ud for hækker os. Jeg må huske at tage min mobil med mig der. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle ringe til, men i hvert fald, der er nogen, der kan ringe til mig, og jeg kan ringe op, hvis jeg skulle lidt andet. Altså nu, jeg bliver kørt ned og så. Og ryger på hospital og sådan noget, så kan jeg jo ringe. Jeg skal have min mobil med, jeg har mulighed for at ringe, men jeg skulle også sådan set have en oplader med til min mobil. Jeg skulle også lige sørge for, at jeg har noget i min rygsæk, jeg kan oplade med. Jeg har en powerbank, det har jeg i min rygsæk. Om jeg kan oplade min mobil med det. Jeg har en powerbank til min mit kamera, og den mobil skal jeg også have noget strøm, ja. Så jeg skal have sådan noget powerbank, altså der kan jeg holde det med den her mobil, kan jeg jo så nærmest holde strøm i 2 dage, jo. Ellers tror jeg, det er sådan en standard mobil, der holder strøm til at nulle. Altså, jeg gider ikke at fedte for meget rundt med min mobil, mens jeg optager kamera og sådan noget. Hvis jeg vil uheld kommer til at, for det der kamera, jeg optager mig nu, der optager sig lidt tydeligt. Hvis der popper et eller andet sms op og sådan noget. Jeg får ikke sms fra så mange, og nogen får jeg. Nej, om jeg overhovedet kan lade, det tror jeg så, at den passer, den her. Det gør den. Jeg kan godt lade min mobil op på den her. Det er 1000. Jeg skal have nogle flere af de der powerbank. Det er kun 1000, 10.000 mAh. Jeg skulle så selv også have et eller andet med, som jeg kan lade den her op. Det kunne jeg så vist med den her. Så det kan jeg godt. Det er så næsten før, jeg kan, det er sådan en, der sætter stikkontakten. Og jeg kan lade powerbank op her med den her. Det er sgu masende ind i, jo, jeg kan lade powerbanken op på den her, det kan jeg. Jeg tror også, at man kan bare skifte ledningen ud. Jeg tror bare, man kan hive den ud her.
Og så sætte den her i. Og så ind i min mobil. Og så ind i et stik, så det kan jeg godt. Yes, nu skal jeg lige tænke mig om, hvad nu hæver jeg den ud her. Fordi jeg skal bruge, når jeg går med mit kamera i hånden her. Nu er jeg selvfølgelig ved at optage et video på den der. Jeg kan bare sætte den til den her, når jeg går med det videokamera i hånden. Så kan jeg sætte opladeren til den her. Og jeg kan have den her i jakkelommen. Jeg kan have den her, altså hvis jeg putter sådan lidt 266 GB hukommelseskort i den der. Og sådan en powerbank på, så tror jeg så nærmest, jeg kan optage 6-7 timer. Den optager 2 timer på det der kort. 32 GB. Det er så nok nærmest, jeg ved ikke lige måle, det er med 7-8 timer måske. Men jeg skal have noget strøm selvfølgelig. Så den her skal jeg have med mig altid. Den her powerbank kan jeg have i lommen, altså hvis jeg virkelig skal langt. Og hvis jeg nu er ude at cykle, jeg lige pludselig roede mig ude længere sted. Men det der hukommelseskort, det er kun 32 GB. Jeg skal have et større på 64 eller 128 GB. Eller jeg skal også prøve at have et på 256. Jeg skal også have en større powerbank på 20.000. Men det er så til gengæld, det er en god en, den her. Det er en god powerbank fra Kina, som hedder Xiaomi. Det er sådan en mærke, der hedder Xiaomi. Det står et eller andet sted, men jeg gider ikke, og det er en, jeg købte, det er ikke en, de laver også mobiltelefoner, det er sådan en kinesisk mærke, de kan også lave mobiltelefoner. Det hedder Xiaomi eller andet. De laver også powerbank. Så den her skal jeg have med altid. Og den her, det er sådan lidt længere kabel. Altså når man skal den her powerbank i lommen og kamera i hånden, så skal ledningen jo heller ikke være alt for lang. Så jeg kan også have en meget større powerbank, og så en min rygsæk. Og så en ledning. Jeg må finde ud af alle mulige forskellige ting. Også for god dag, jeg har to powerbank. De vejer jo ikke, så jeg kan sagtens have to af de her. Så den her er mega vigtig, den skal jeg simpelthen med, fordi der kan jeg simpelthen lade min mobil og powerbank op. Den skal jeg, der har været hul på den her fryspose, så må jeg simpelthen have en ny. Så faktisk kan jeg en bedre pose for det her på den måde. Jeg ved ikke om vi skulle lægge det en, prøv at lægge den 4 liters pose, 8 liters. Jeg tror ikke det behøves, men lad os bare gøre det. Læg det hele ned i sådan en 8 liters. Den skal ikke sådan bare lukkes, så jeg kan åbne igen jo. Sådan her, få det ned i min rygsæk. Det er sådan en studierygsæk, jeg har her. Sådan en North Face, jeg købte for mange år siden. Der kan være en 17-tommer. Den er mega god, den er jeg rigtig glad for. Den har rigtig mange forskellige lommer. Jeg får selv den her forlomme her. Kan jeg have en af dem brugt, der er også en helt anden lomme her. Der har jeg simpelthen et par ekstra handsker her. Og det er to forskellige lommer, det var jeg ikke engang klar over. Så er man simpelthen død smart. Jeg har alle mulige ekstra briller. Jeg har alle mulige mærke, de underbukser og sådan noget. Og lommeletter og sådan noget. Så ligger der lige pludselig på ekstra handsker her. Men det lå der også nede i bunden her, tror jeg.
Og lad os nu lægge ned, hvor den lå. Der er sådan ekstra lomme ind i her. Men Paul, lad os bare lægge det ned, hvor det nu lå engang. Der er sådan en lille forrum her. Hvor de der net til Lidl, de her nylon plastiknet, de ligger her. De koster kun 5 kroner, skal han flere af dem. Jeg synes ellers, jeg havde et par vanter nede i bunden her. Det havde jeg også, så skal jeg ikke have 4 på vansker med. Så det er sådan lidt, jeg har altså også på vanter her. Den lå i forlom, pludselig er det lige frem. Der er nogle af dem, jeg ikke sådan rigtig kan passe. Men det er ikke dem her, jeg går med. Jeg har noget, fordi jeg købte en masse på vanter i Kina. Købte en masse af sådan nogle her til 850 kroner på par eller sådan noget. Det er sådan nogle, de sælger for 199 kroner i cykelbutikker og sådan noget. Det kan man altså købe for 40 kroner i Kina eller sådan noget. Men ikke mere. Nu har de gjort, der er moms på alt muligt. De har jo strammet op, så folk ikke bare kan bestille alt muligt, ligesom jeg har bestilt en masse droner og alt muligt halløj. Jeg bestilte jo sidst sådan en lille pakke fra Kina med et vægur og en USB eller andet halløj. Det blev fanget i tøjlen, så fik jeg en regning på 150 kroner gebyr på et eller andet dims til 20 kroner, så den lå jeg bare at sende videre tilbage til Kina. Og jeg tror simpelthen, at det er på reservehandsker, men de er simpelthen de guld værd at have, og have sådan på handsker her, hvis man fryser. Hvis du skal cykle hjem fra København, og det er koldt og regner, så er det guld værd. Det kan være så koldt, du kan simpelthen ikke cykle, fordi det er simpelthen så koldt om dine fingre. Så det kan være, at vi skulle bare lade de handsker være nede i min rygsæk, hvor lige nu engang ligger der. Det lå der. Jeg synes så, vi skulle lægge den ned i... lige hente to fryseposer. Lad os lægge ned i fryseposer. Sådan nogle ting, der er vigtigt for mig, jeg bruger, dem skal jeg altså have 2-3-4 af. 3-4 ting af. De lå bare nede i bunden af min rygsæk, det er fint nok, fordi det skal nok lykkes mig at tabe de der. Det skal nok lykkes mig at få tabt de andre vanter, jeg har i lommen, jo. Jeg har ikke noget, lydlås på de lommer der. Og specielt når jeg er fuld og sådan noget, så falder tingene ud af mine lommer, jo. Lad nu bare være der, som det er her. Jeg ved ikke, om vi skal lægge på sammen, for jeg kan ikke gøre sådan en knude på. Jeg vil lige stoppe og putte min pose. Hvis nu min task på den måde bliver våd eller et eller andet. Her er luften ud. De kan bare ligge dernede her. De ligger bare nede i bunden her. Det er fint nok. Der ligger bare på vandret her nede i bunden. Så lad os lægge de andre ind, hvor de lå. Bare ikke med en knude på, fordi det skal være lidt flat. Fordi det rum er ikke så stort. Der kunne jeg lægge min mobil også, så kan jeg bare lægge ind i det her. Nej, det er det her rum her. Lad os bare lægge låget i sådan. Jeg skal også have fat i noget friluft spejdersport, få fat i nogle remme. Der kan sidde en remme her. Hvis man havde et lægunderlag, et eller andet. Så der er altså rigtig mange smarte ting. Nå, der er simpelthen også en, og det er min top. Nej, det er en bund.
Ved du hvad, det var jeg overhovedet klar over. Der er faktisk også en lomme her. Det var da weird. Der er simpelthen en lomme hernede også. Der er en lomme nede i bunden her. Det havde jeg aldrig til slet set. Så vi kan så se også bare lægge de vanter hernede. Ja, der ligger så bare på vanter hernede. Og en pakke, så den er tom den her, så kan min mobil ligge her. Så kan vi simpelthen lægge en pakke lommelætter også ned. Eller to. Vi skal tage hul på en pakke lommelætter. Lommelætter. Det kan man også give væk. Yes, brug en kuglepind til at prikke hul i den der. Det så bliver en længere video, så må vi kalde videoen. Drikker et glas cola torsdag aften og roder med min studierygsæk. De her lommeletter, den bruger jeg altid. Lad os bare lægge noget, jeg kan lægge for mange ned. Lægge en enkelt pakke eller to, bliver glad for det, hvis jeg virkelig skal bruge det. Nu ligger der altså også mange ting hernede. Der ligger to pakker lommeletter her. Og to pakker lommeletter. Den ene er taget hul på. Lad os tage den op. Så dem, der ikke har hul på, de bliver jo ikke våde. Jeg har et par underbukser, briller. Endnu en pakke lommeletter. Og en æske tændstikker. Lad os lægge to friske pakker ned her. Lad os lægge de briller være der. Og et par underbukser. Og lige tændstikker lægge der. Jeg har også en lighter heroppe også. Men vi kan godt have tændstikker også. Så har jeg både en tændstikker og lighter. Jeg har også en lygte og lighter og kuglepind her. Og en elastik. Der er sådan flere elastik. Jeg har en lighter også. Jeg har en lighter her. Jeg har også en lille lommelygt et eller andet sted her. Der ligger også en mundbind. Der ligger en en lille lygte her, som jeg sikkert skal have en nyt batteri. En lygte, en lighter og kuglepind, jeg har sagt, noget papir. Og en æske tændstikker. Lad os bare lægge de tændstikker ned igen her. Det ved jeg ikke, skal køle. Jeg har mange lighter. Jeg skal bare smide lighter ned bunden også der. Jeg har mange lighter herinde, men nu er jeg ikke lige henne, jeg kan lige filme den på. Det er ikke bare lighter, jeg har faktisk også to pakker smøger. Jeg har to pakker smøger, det ved jeg ikke, skulle man putte pakke smøger ned i rygsæk. Selvom jeg ikke ryger, jeg har også min sidste pakke smøger, jeg havde røget dengang den 17. 2017, jeg var på bakken. Omkring 1. april, der var jeg med på video. Jeg var på Vin og Udgå. Det er den pakke smøger, men ikke lige den, jeg røg med. Det er den fra den dag. Jeg har to pakker her, som jeg lægger væk. Det skal vi lægge, det synes jeg ikke, vi skal gøre. Men lad os lægge en lighter mere ned. Lad os lægge en lighter ned. Alt godt. Det ved jeg ikke, vi skulle lægge en pakke smøger ned i tasken. Det synes jeg ikke, vi skulle gøre. Det kunne være, at jeg får et chok eller et eller andet der. Det kunne være, at jeg er udsat for et eller andet, får et chok. En ulykke, og så
fordi jeg er chokeret eller sådan noget, så begynder jeg at ryge igen eller sådan noget. Eller jeg er fuld, eller noget mærkeligt, så lad os være med det, vi skal ikke helst ikke ryge. Men en øloplukker kunne være godt. Jeg har ikke nogen ekstra øloplukker, det kan vi lige kigge ud i mit køkken, om jeg har en ekstra øloplukker. Så det er min overlevelsestaske. Nej, det er ikke min overlevelsestaske, men det er sådan en taske, jeg har, og jeg har også der, hvor man har en man har sådan en laptop, sådan en bærbar computer, deres rum, der har jeg en pose med to ekstra t-shirts. Mere underbukser til, for måske have en ekstra en øloplukker. Det har jeg, der er også proptrækker og sådan noget. Den her er mega tung. Jeg kan selvfølgelig også tage en proptrækker rygsækken, men den er spids. På den anden side kunne det ikke være meget rart at have en proptrækker. Og så tage en ekstra dåseåbner måske. Og faktisk, der er en øloplukker hernede. To endda. Og noget gammel elastik på. Jeg skal tage den der med elastik på. Og lad den være her. Hvis jeg nu møder nogle damer, så skal jeg ikke trække sådan en klam. Jeg har også en, der er meget bedre, men det er sådan en pæn en messing. Messing øloplukker her. Det ved jeg ikke, hvad vi skal. Skal vi have, faktisk også smager godt at have en kniv. Sådan en smørkniv. Sådan en smørkniv til at smøre. Og en ske, men nu har jeg ikke så mange af mine skeer, men jeg har masser af skeer jo. Og en gaffel, og jeg vil ikke begynde at tage sådan noget. Den gaffel, den jeg har masser af skeer. Det ligger der, og vi skal finde et par stykker frem, fordi jeg må min skeer væk. Min tæt store skeer. Jeg skal tage tre stykker mere. Så jeg kan lige den type her. Den her ske er fin nok. Ikke de to her. Ej, det var fint nok at have en ske med, altså. Hvis jeg skal spise eller andet, køber yoghurt eller andet mærkeligt. Jeg er bare svært. Ved du hvad, jeg tror, jeg må lige stille det kamera her lige nu, fordi jeg er svært ved at gå og lave sådan nogle ting med en hånd. Jeg skal have fat i ting og sådan noget.